Godmorgen guys, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til denne her video. Jeg har fået hikke. Nå, det her det bliver nytårsaften vlog. Det bliver nok, ej hvor irriterende, anden video i 2022. Første video er en giveaway. Så hvis det er, så hop lige herop og deltag i den. Jeg skal nok linken heroppe, der er masser af tid nu. Den kører helt ind til 2. februar eller sådan noget. 1. eller 2. februar, jeg kan ikke huske præcis, hvad dag det er. Men, ej, hvad er det, jeg tager, jeg har fået hikke. Men ja, det bliver nytårsaftenvlog. Der kommer ikke til at ske så meget. Jeg skal ned og testes her om, jeg tror, at vi går her om 20 minutter cirka. 20 i. Og så skal jeg ud og handle, og så skal jeg hjem igen. Jeg tænker, hvis mit vasketøj er tørt, så skal det lige lægge sammen. Ej, hvor er det irriterende, jeg har fået hikke. Nu er jeg kommet hjem fra at have handlet, og jeg har det sindssygt varmt. Jeg skal virkelig i bad, inden jeg filmer den der video, fordi jeg skal ikke tage en helt ny kjole på, som jeg ikke sådan skal have bruge med så meget sved. Det skulle jeg heller ikke, hvis jeg skulle have brugt den. Men hvad hedder sådan noget? Jeg tænker bare, at jeg har nattøj på i aften nemlig. Og så bare hygger herhjemme med noget alt muligt. Ja, så jeg vil lige vise, hvad at vi har, eller jeg, vi har købt smørbrød. En med æg og rejer, og en med fiskefilet. Nogle chips. Og to af de her børnechampagne. Jeg ville gerne have haft den med æble, men den kunne jeg altså ikke finde. Så det blev to med jordbær. Og så købte jeg nogle vafler med chokolade. Noget kransekage til min kæreste med pistache. Jeg ville have haft den med nougat, men den havde de heller ikke. Vi er jo også sent ude, kan man sige. Kransekage almindelig til mig. Jacobsen kollektionschokolade. Jeg har stadig de der æbleslik, som jeg købte til for noget tid tilbage. Jeg ved ikke, om jeg egentlig har vist det i en vlog eller hvad. Og nogle med hasselnødder. Så jeg tænker, at jeg vil sætte mig ned her til klokken 2, og så vil jeg klokken 2 vil jeg så tage. Ej, jeg har det varmt. Jeg vil lige nødt til at åbne. Men den her mini bluse er simpelthen så nedringet. Og så vil jeg gå i gang med at filme den video, fordi jeg tænker faktisk, at jeg vil filme sådan helt fra, at jeg renser hudet, viser hvad jeg bruger. Ikke i dybden, men bare lave sådan en overview, ligesom når jeg vlogger. Så vil jeg tage ansigtsmaske på, og altså gøre det sådan, ligesom hvis jeg havde skulle ud, hvis man kunne sige det sådan, så havde jeg også lavet alt det her. Så det tænker jeg, og så kunne man jo bruge den som inspiration til næste år, til at vi håber, at der kommer nogle fester. Og ellers så kan man jo gemme den til næste nytårsaften. Den kommer ikke op kl. 20, jeg smider den op lige så snart jeg er færdig med at redigere og filme og sådan noget, men jeg skal lige sidde ned, fordi jeg fløj ud af sengen og ned og blive testet, og jeg har sovet ekstremt dårligt i nat. Så jeg tænker bare, at det bliver helt mærkeligt, at jeg skal filme de her to videoer på en dag. Jeg håber, at klipsene de ikke flytter sig sammen, hvis man kan sige det sådan, eller at der går ud. Jeg tror, jeg skal have skaffet mig et SD-kort mere, så at jeg sådan kan holde videoerne adskilt, når jeg filmer sådan, ligesom i dag, to videoer. Men ja, jeg vil sætte mig, se noget YouTube, lige proppe de her ting ud. Jo, og forresten så har jeg også alkoholfri gin tonics, fordi det fik jeg juleaften, og min søster hun havde købt tre, så jeg fik dem med hjem, fordi jeg godt kunne lide dem. Så ja, jeg har lidt forskelligt, og der er også masser af sodavand ude i køleskabet, så ja.
Skål, guys, og godt nytår. Jeg har lige skænket mig en, eller lige lidt en halv, en alkoholfri gin tonic. Ja, jeg har jo ikke drukket alkohol siden julen 19. Det, I kan høre i baggrunden, det er bagnæssen fra benzintanken. Og jeg vil bare lige sige, at jeg sidder her helt alene. Jeg er lige hoppet ind for at tage et par timer, eller jeg har gjort for et par timer, så vækker jeg ham bare kl. 22. Og der, i den anledning fik jeg lige kigget på kop og kande. De har startet deres udsalg, men det jeg skulle købe var så ikke på udsalg endnu i hvert fald, men det er noget, vi godt kunne bruge, så jeg er simpelthen nødt til at... så jeg har simpelthen været inde og reservere det. Jeg har købt to af de her megamuslet, sort megamuslet riflet, hold da op, moderne tallerken i størrelse 25. Og ja, det er den der moderne, som er sådan lidt mere rund i kanten, hvor den i anden går sådan mere ud. Ja, jeg ønsker mig dem i den størrelse, og i 20, som er moderne, og så ønsker jeg mig i 19, som er kagetallerkenerne, men de findes ikke i den der moderne, som, ja. Men dem har jeg lige reserveret, så jeg kan komme ind og hente dem. Jeg kan ikke bruge gavekortet inde på deres hjemmeside desværre, men sådan er det jo. Så ja, jeg sidder bare her og ser film, og vil lige sætte min kamera til opladning, og vil lige sætte min telefon til opladning, fordi jeg kan godt se, at det mangler noget strøm, og nu har jeg også både brugt det til at vlogge i dag, og til at filme videoer og alt muligt, så